Her skal vi prøve at se lidt nærmere på differentialligninger og hvordan vi kan bruge Mathematica til at løse dem. I første omgang så vil jeg lige skrive en differentialligning op og gemme den i den her diff(eqn)-variabel. Differentialligning er en førsteordens ligning, som siger, at y-mærke skal have værdien af minus 0,3 gange y. Så den bliver sat på den her måde. Og så har vi en begyndelsesbetingelse, som kan skrives på den her måde, at y til tid 0 skal have værdien 5. Så det er lidt ligesom det, vi har som udgangspunkt. Så vil vi gerne have løst den her differentialligning og se, jamen, hvad kan vi gøre med det. I første omgang så kan vi prøve at bruge ndSolve, som i første omgang skal have differentialligningen, og så skal den have begyndelsesbetingelserne, og så skal den have lidt at vide om, hvad er det for en funktion, vi skal finde. I det her tilfælde er det y, og hvad er det for en variabel, der varierer med tiden, og det er så i det her tilfælde variablen t. Og så for at vi kan bruge resultater fra ndSolve, så skal vi lige have gemt det i en resultatvariabel. Så vi kan prøve at køre den her linje. Og så kommer jeg til at lave en lille fejl, fordi det er ikke nok kun at specificere, at det er tidsvariablen, vi skal gøre med. Men vi skal også sige, hvilket tidsrum er det, den skal løses. Så det skal så være fra 0 til en eller anden værdi, vi vælger. Det kan være 20 sekunder frem i tiden. Eller 20 tidsenheder. Vi ved ikke, om det bliver målt i sekunder. Så får vi at vide, at resultatet det er sådan en interpolating function. Det vil sige, at det er en funktion, der approximerer løsningen, men vi har ikke noget analytisk udtryk for den. Hvis vi gerne vil plotte den, så skal vi sige, at vi gerne vil plotte y og t, og så skal vi benytte erstatningsreglen for resultatet, og så kan vi sige, at vi gerne vil plotte den fra samtidsinterval, som da vi valgte at løse differentialligningen, og så sætte ud på den her måde. Så langt så godt. Men når man bruger ndSolve, så skal man vide, at det er en numerisk løsning. Det vil sige, at den egentlig kun passer inden for det interval, der er givet heroppe, altså fra 0 til 20. Og det kan vi se, hvis vi kommer til at øge det interval, vi plotter. Så vil den begynde at opføre sig forkert. Fra starten og så frem til 20, der passer den godt nok. Men hvis man kender den analytiske løsning på den her differentialligning, så vil den bare gå tættere og tættere mod 0. Og det er ikke helt det, vi ser her. Der kan vi se, at den faktisk krummer ned og får negative værdier. Og det er fordi, det her interpolerende funktion, den kun dækker det her område. Og når vi er uden for det område, så passer den ikke længere. Så det skal I være opmærksom på. Alternativt til at bruge ndSolve, så kan man nogle gange bruge dSolve, hvis der findes en analytisk løsning. Det vil jeg lige prøve at vise hernede. Og det er igen cirka de samme informationer, den skal have. Differentialligningen og så begyndelsesbetingelserne. Så y og så t. Og her behøver vi ikke sige, hvilket tidsinterval vi skal finde løsningen til, fordi dSolve finder en analytisk løsning, der gælder til alle tider. Den får jeg så at vide, at den ser ud på den her måde, og funktionsudtryk kan vi se her, altså det er 5 gange e opløftet minus 0,3 gange t. Og den kan vi så også prøve at plotte over samme tidsinterval som heroppe, og så kan vi se, hvordan den rigtige løsning bør se ud. Men den kommer her, og så flader ud, og kommer tættere og tættere på 0. Det gør den jo ikke heroppe. Så det var sådan, hvordan ndSolve og dSolve skal benyttes. Og så er man lidt ligesom i gang. Hvis man har for eksempel to differentialligninger med to ubekendte, eller to koblede differentialligninger, det kan vi også lige prøve at lave et eksempel med. Så kan vi skrive det op sådan her. Vi kan sige, at den første den bare afhænger af sig selv. Og så kan vi have, at hvad kan vi kalde den anden, x, at den så også afhænger af den første.
Det kunne for eksempel være et radioaktivt henfald. Hvor stoffet Y, det henfalder til stoffet X, som så igen forsvinder, men noget langsommere. Så kan vi sige, at den har den her differentiale ligning, og den starter med at have værdi 0. Så kan vi igen bruge ND solve til at finde en løsning. Men nu skal vi give alle differentialligningerne, altså diff-eqn1 og diff-eqn2, og de to begyndelsesbetingelser. Og så skal vi give en liste af alle de funktioner, vi gerne vil have bestemt, fordi nu har vi både x som funktion af tiden, og y som funktion af tiden. Så det skriver vi sådan her. Og så da det endte i solen, så skal vi igen sige, hvad er det for et tidsrum, vi vil løse den over fra 0, og vi kan køre op til 100. Det der så kommer ud af den, det er to interpolerende funktioner. En for x og en for y. Og dem kan vi plotte på normal vis. Så kan vi så se, hvordan det ser ud. Lige nu tror jeg faktisk, at jeg plotter for stort et område, så jeg skal lige tidsrumme lidt ned. Og det vi så kan se, det er, at den ene funktion starter op ved 5, og så falder den, ligesom den gjorde før. Og det må så være y og t. Og den anden, x og t, den starter ved 0, og så kommer den op for et maksimum, og så begynder den at falde ud igen. Det, der kan generes lidt her, det er, at kurvene inde i det her plot har samme farve, og det kan man komme udenom ved at skrive evaluate uden omkring det her udtryk. Det er ret langt ind i matematika, man skal for at kunne forstå, hvorfor det virker, så det vil jeg ikke komme ind på her. Men nu har vi løst to koblede differentialligninger ved hjælp af ndsolve, og vi kan med det her sæt af differentiale ligningen kan vi også godt løse den med d-solve, så det vil vi lige prøve at gøre også. Og det er ikke de store ændringer, der skal laves. Det er at fjerne endet, og så fjerne det her tidsrum. Og så får vi, at der er faktisk to analytiske udtryk for det, og det skal vi så bare have vist. Og inden for det her interval, der ser det ud på præcis samme måde. Vi kan lave samme undersøgelse som før, med at se, jamen, hvad sker der, hvis vi går ud over det her interval. Så nu sætter vi lige op til 250. Der ser det faktisk ud, som om de flader pænt ud. Jeg skal lige gøre det rigtigt. Sådan der. Nu kan vi se, at den ene flader pænt ud mod 0. Og den anden, den går ned og bliver negativ. Mens hvis vi bruger den analytiske løsning hernede, så går de begge to ud mod 0. Så kender vi intervallet, så kan vi sagtens bruge ndsolve, men kender vi ikke intervallet og skal bruge en analytisk løsning, altså hvor vi kender de her udtryk, så bliver vi nødt til at bruge dsolve.